Hvad er det for nogle rammer, vores barn bliver placeret i? Hvordan ser der ud derhen i skolen? Er der rent, lyst og luftigt, eller det modsatte? Er der plads til alle eleverne i klasseværelserne? Har læreren plads nok til at igangsætte flere aktiviteter på én gang? Er der for varmt til at lære noget, eller begrænser indretningen, trivselen, omsorgen og udfordringerne? Hvordan ser det ud på jeres skole? Det blev betragtet som et kæmpe civilisatorisk fremskridt i 1800-tallet, da man gik fra at pine folk, sætte dem i gabestokke, rive hænderne af dem, til at berøve dem deres frihed. Og man gik så vidt endda, at man indrettede fængslerne med det henblik, ikke blot på at straffe og overvåge, men også at forbedre det. Så man kaldte det et forbedringshus. Meningen var her, at man skulle have en art pædagogisk indsats. At forbedre folk og give dem mulighed for at leve et liv, hvor de ikke ender i kriminalitet. I den forstand er fængslet en form for skole. Så er spørgsmålet, er skolen også en form for fængsel? Og der er mange børn og unge, der husker deres skole som et fængsel. Og derfor har oplevet, at deres frihed blev taget fra dem. Og at de ikke fik noget igen. Danske skoler i dag bygger på mange måder på et temmelig forældet læringsbegreb, hvor man sidder i klassen, som man sidder i kirken, og så kan man så i øvrigt kun have den placering. Lokalerne er ofte for små, 45-50 kvadratmeter til op til 28 børn, og det passer ikke med moderne læring. Der skal være nogle muligheder for noget anderledes. Man må nok sige, at omkring 70% af de danske skoler i dag er faktisk ikke indrettet til at skulle være et lærested af den slags, man skal lære i dag. De er indrettet efter normer, som var gældende for 100 år siden. Og mange af skolerne er jo også 100 år gamle. Det, der skal til for, at man kan differentiere undervisningen, det er, at man er i stand til at splitte klassen op i nogle mindre grupper. Så hvis man tror, at man får noget ud af læring, hvor man sidder helt stille og roligt i 45 eller 50 minutter, så må man sige, at det kan man ikke. Det kan man dårligt for voksne, og det kan man slet ikke for børn. Så der er brug for variation. Hvis vi ser på, hvordan børn opfatter de rammer, som skolen udgør med hensyn til arkitektur og til indeklima især, så er børnene nok mindre bevidste om rammerne. Og de klager ikke på samme måde, som de voksne gør i kontorarbejdspladser. Men de har jo heller ikke selv valgt den skole, de går på samme måde, som vi vælger en arbejdsplads. De er placeret der, men på et tidspunkt kan de jo godt mærke, at de bliver trætte i hovedet af, at når det er for varmt, og der er meget indelukket luft. Der gik vi så ud i nogle 4-6. Klasser og forbedrede indeklimaet. Altså dels øgede vi ventilationen, og dels sænkede vi temperaturen fra beskedne 25 grader ned et par grader ned til 20-22 grader. Så det var de interventioner, vi lavede.
Resultatet var meget interessant. For nogle test over 15% bedre præstation, når indeklimaet var i orden. Der er ingen tvivl om, at får vi bragt det her i orden, så vil vi få børn, der er mere motiveret og forhåbentlig vil lære noget mere, endnu mere i den tid, de går i skole. Og det skulle jo gerne være til gavn for os alle sammen på et tidspunkt.